Så folkens, og velkommen tilbage til endnu en video her på The Danish Potato DK. Lørdag aften her i Danmark. Vi er i Farmsmøde 2019. Her i den her uge, der fik vi en ny opdatering fra Giant, som laver Farmsimulator. Og det er, at Farmsimulator 2022 kommer ud i år. Det betyder, at vi får et nyt Farmsimulator, når vi kommer til efteråret her i 2021. Og det er jo... Det er fedt. Men i den her video, der vil jeg vise jer, hvordan man nemmest og hurtigst laver nogle høballer. I kan se her, jeg har lavet nogle høballer her. Sådan der ser lige ud som nogle bigballer af hø eller af græs. Det er ikke hø det her, det er ikke tørt, så det er selvfølgelig bare... Men du tager egentlig bare de her pøttinger, skårlægger. Der er sådan en butterfly set her, så har vi en i front. Den kan man sætte sammen der. Så har jeg taget sådan en, det er som bare en lizard, det er standard, sådan en rake, en 8,5 meters. Og det foran her er også cirka 8,5 meter, så det passer fint. Og så har jeg taget en Massive Ferguson Big Baler her bagpå. Sådan en Massive Ferguson Heston 2190, som presser ballerne. Og det spiller bare. Det er det hurtigste, man kan få lavet nogle baller på. Så hvis vi går ind her, vi tager den forreste, trykker B. Tager den næste forreste, B. Og den her. Oh. B. Den her skal du ikke tænde, så den nederste. Og den skal lige trykkes ned. V. Jeg mener, den bare samler af sig selv her, så vidt jeg ved. Og så giver du den egentlig bare noget gas. Jeg kan se her, den får bare noget John. Det gør den. Der er også et græs herude. Men det er egentlig bare, find en stor græsmark. Få fyret op i sådan et sæt her. Det er en 8400R her foran, eller imellem, eller hvad man kalder det. Og det spiller egentlig bare, som I kan se. Kører bare derude af. Det synes jeg i hvert fald. Så hvis du skal have nogle høballer, vi kalder det høballer igen. Det er nok ikke helt det friske græs det her, så det er nok ikke det smarteste at lave baller af, men whatever. Så fyrer du op i den her, køber sådan et sæt her, og så spiller det bare. Det spiller bare det ud af. Bum bum. Men i hvert fald, det jeg glæder mig, meget til efteråret, kan jeg allerede hilse at sige, hvor det nye farmsimulatorspil kommer. Det bliver nice. Og det kan jeg lige skal. Der er ikke rigtig noget information om det endnu. Men det bliver bare nice. Og det er en, der er 100% sikker. Sådan har det været. Jeg spillede 2015, 2017 og 2019, som jeg spiller i her. Og så kommer det nye. Så det er 100% sikker, at det bliver noget specielt. Det er det godt nok. Jeg har spillet 11'eren og 13'eren og også 2009'eren. Men det første, jeg mener, det første var i 15'eren, det kom til konsol. Og det er der, jeg har spillet mest på. Det er det godt nok computer, men whatever. Så det er altså fedt nok. Det må man bare indrømme at sige. Så jeg ved ikke, der er jo 4 minutter. Jeg har lavet en del baller her allerede. Og fået klippet en del af det her stykke græsjord. Og det er jo bare... Det er bare fedt. Det er det bare. Det spiller faktisk. Jeg synes faktisk, det her set, det spiller rimelig godt. Rimelig godt i hvert fald. Det synes jeg. Det tøser. Det tøser. Sådan nu. Jeg tager lige en tur mere her. Så tror jeg sgu, det er det. Det var egentlig bare lige at vise jer, hvordan man gør det her hurtigst, og det har jeg jo vist jer nu, så måske det er jo en afslutning på en video. Jeg tror nok lige. Så i hvert fald så vil jeg sige tak fordi I så med i den her lille hurtige video denne lørdag aften. Jeg håber I er klar til at spille den fremme, som i dag. Jeg er i hvert fald klar til at det nye det kommer.
Der er selvfølgelig lidt tid til, men tiden går hurtigt, som vi ved. Så ja, det er der vi kommer til, det er der vi takker af, hvis man kan se det sådan. Så tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej hej.